Hej og velkommen til et grønt skridt foran. I den her podcast, der har vi fokus på viden og innovation, og vi går bag om nogle af de teknologier og datamuligheder, som skal gøre den grønne omstilling af energisektoren til virkelighed. Podcasten her, den er bragt til dig af Verdo, og mit navn det er Mikkel Svold. Og i den her episode, der skal vi tale om fjerde generations fjernvarme, og hvordan forbrugerne bliver påvirket og kan påvirke øh, den grønne omstilling af hele energisektoren. Og til at gøre os klogere på det, der har vi i dag inviteret to gæster. Og først, der vil jeg gerne præsentere dig, Jesper Møller Larsen. Velkommen til. Tak for det. Og du er divisionsdirektør i Verdo øh, i afdelingen for energi og forsyning. Og den anden gæst, som øh, vi, har, vi har hævet ind her, det er dig, Per Kvolds Heiselberg. Velkommen. Mange tak. Og du er professor ved Aalborg Universitet med speciale i blandt andet energi og bæredygtighed i byggeriet. Og så sidder du også i Klimarådet. Jeg tror, for både for min skyld, men også for, for lytternes skyld, jeg slynger sådan et begreb ud, der hedder 4. generations fjernvarme. Jesper, kan du ikke lige prøve at starte ud med at forklare os, hvad er det lige det er, og hvorfor er det vigtigt? Jo, det kan du tro. Altså, det er faktisk rigtig interessant, fordi hvis man sådan kigger på fjernvarme i en uh, historisk uh, kontekst, så kan man sige, at fjernvarme har jo sådan set eksisteret i mere end 100 år, opstod nok uh, første gang uh, i Danmark, i, i Københavnsområdet. Fjerde generations fjernvarme var et begreb, der opstod i forbindelse med et stort projekt, også i regi af Aalborg Universitet i det her 4DH-projektet, hvor der blandt andet deltog forskere fra, fra mange europæiske universiteter, men også række danske samarbejdspartnere. Og der havde man brug for på en eller anden måde at få revitaliseret hele det her fjernvarmekoncept. fordi, altså som sagt, det er, det er et mere end 100 år gammelt begreb, Faktisk så har vi jo i, i de skandinaviske lande været vant til fjernvarme i, i, i de her 100 år. ikke? Men, men når man kommer lidt syd for grænsen, så er fjernvarme øh, for mange et ukendt begreb, eller i hvert fald et begreb, hvor de tænker, at det gælder ikke for os. Mm. Men ikke desto mindre så vil fjernvarme faktisk, fordi det netop kan udnytte alle de her overskudsvarme, og andre ting, vi kan komme tilbage til, i samspil med forbrugerne være en del af løsningen på klimaproblemer i fremtiden. Så, så 4. generations fjernvarme var et forsøg på at få revitaliseret det, på den vej vi på vej ind i fjernvarmen i fremtiden. Ja. Og Per, hvorfor er det interessant i den her sammenhæng at tale om forbrugerne? Det, det er fordi, at når vi taler fjerde generations fjernvarme, så er samspillet mellem forsyningen og forbrugerne meget vigtigere, end det er i, kan man sige, de første generationer. Og, og det har noget at gøre med, at det er meget vigtigt, hvornår man bruger, energi, man, man bruger energien. Det, det er meget vigtigt at få reduceret temperaturerne i systemet. Så derfor spiller bygningerne og forbrugerne en kæmpe rolle i at at lave et effektivt system. Jeg tror, det leder os altså måske faktisk, nu siger du sænk temperaturerne. Jeg tror, jeg har i hvert fald nok lige brug for at få lidt mere klarhed over, hvad er det forskellen på, ja, de første, anden og tredje generation går ud fra, og så den fjerde, altså hvor ligger forskellen? Jeg kan godt sige to ord fra fjernvarmperspektivet af, og, og som jeg nævnte, de her 100 gamle systemer, som man ser i dag i, i, i København og også andre store europæiske storebyer, der snakker vi faktisk om temperaturer på over 100 grader. Altså det er jo de helt gamle dampsystemer, hvor man pressede damp ud fra kraftværkerne, og så udnyttede man det til at levere jamen, til nær, alt lige fra nærmeste badanstalt og sådan nogle ting. Og så langsomt i løbet af anden og tredje generation her i, i det 19. og øh, 20. århundrede, er man så kommet ned på et niveau, hvor vi nærmer os det, som der findes i mange fjernvarmsystemer i Danmark i dag, nemlig de her 70-80 grader. Men der er ingen tvivl om, at en, en del af løsningen på, på udvikling af fjernvarmen i en mere klimavenlig retning i fremtiden, er, at vi kommer tættere på de 60 grader. Og det er selvfølgelig fordi, hvis vi skal varme vandet mindre op, så kræver det selvfølgelig mindre energi. Helt sikkert. Jeg bryder, at, at vi faktisk med den lave temperatur, kan vi i fjernvarmestimerne langt bedre udnytte de kilder, der er til rådighed. Det kan være varmepumper i samspil med elsystemet, men også de overskudsvarme kilder, der ligger. Men så skal man heller ikke glemme, at det at drive et fjernvarmesystem med 100 grader kontra at drive et fjernvarmesystem med 60 grader, er et markant besparelse bare i det varmetab, vi har i at drive nettet til daglig. Og varme... Hvad vil du sige, Ja, altså det, det, der er den store forskel, er jo, at, at i stedet for at måske have et centralt kraftværk, øh, så er man nødt til at, at bruge mange forskellige energikilder. og øh, det, det, kan være varmepumper, det kan være geotermi, de, det kan være solvarme, det kan være overskudsvarme for industrien. Øh, og øh, man kan sige, hvor et kraftværk, måske effektiviteten af et kraftværk, ikke er så afhængig af, om man skal levere 80 eller 90 eller, eller 100 grader, så betyder temperaturen rigtig meget i udnyttelsen af, solvarme, overskudsvarme, geotermi. Jo lavere temperatur man kan bruge, jo effektivere er systemet, og jo billigere er det at producere energien. Og at, hvorfor? Fordi hvis du har overskudsvarme for industrien, hvor du måske har en temperatur på 40 grader, jamen kan du nøjes med at varme den op til 50 eller 60 grader, ja, så er det billigere, end at du skal varme den op til 80 grader, for at den kan bruges i systemet. Det, det samme sol, og det ja. samme med solvarme. Altså der kan man sige, selvfølgelig midt på sommeren, der vil solvarme give en høj temperatur, det er ikke noget problem, men hvis vi også skal udnytte solenergien i, i andre perioder af året, hvor den måske ikke kan varmes op til til en høj temperatur, jamen, så betyder det også rigtig meget, at vi kan bruge, at varmen har værdi, selvom den måske kun er en 50-60 grader. Og, og, hvad er, hvordan kan vi komme derhen til? For vi er der jo rimelig langt fra, går ud fra. Jo, men der er rigtig mange. Det er jo også det fjerde generations fjernvarmebegrebet går på, at, at, for at komme helt i mål med det her koncept, så er man nødt til at kigge på de her tre store elementer, tre store byggeklodser, som vi kan komme tilbage til. Altså det er bygningerne, det er én ting bygningerne skal være klar til at modtage energien ved en lavere temperatur, end de er i dag. Og det er jo klart, at inde i bygningerne, jamen vi bruger ikke 100 grader varmt vand til at gå i bad i. Det, det vil nok give nogle andre udfordringer. Vi bruger jo ikke mere end 40-50 grader til det. Øh, de mest fleste moderne huse i dag kan nøjes med 30 par 30 grader til at varme, varme gulvene op med, ikke? Og, og have en god komforttemperatur. Så vi har altså ikke brug for den her høje temperatur, men det skal husene simpelthen indrettes til. Den anden del, det er nettet. For at få energien ud til kunderne, der er det klart, kan man have et system, der bruger 100 grader varmt vand og sender det ret køligt tilbage til os igen, så skal vi ikke bruge nær så store rør i jorden til, til folk, som vi skulle, hvis, hvis vi kun har det, man kalder delta-T, lidt teknisk begreb, men forskellen på den frem- og returløbstemperatur, vi har i gaden. Jo større temperaturforskel, der er, jo mindre rør skal vi have. Så vi skal også sikre os, at vi har kapaciteten i de rørledninger, der går i byerne, og rørkapaciteten er i dag voldsomt ud for dig, at vi også udvikler fjernvarmesystemerne. Vi bygger voldsomt ud. Der er mange, der vil have fjernvarme. Mm. Og den sidste del, det er også den, som Per og jeg vil snakke om her. Har vi det rigtige produktionsanlæg? Eller ja. det har vi et stykke hen ad vejen, men vi skal have mange flere, der kan udnytte og producere den her lave temperatur. Jeg, jeg tænke, det er faktisk meget, meget interessant det ja. Jeg godt tænke mig at prøve at tage dem i omvendt rækkefølge af, hvad du lige snakkede om her. Fordi det der, hvor jeg egentlig gerne vil ende det, når vi kommer hen til forbrugerne. Det er også det, vi ligesom har lovet folk. Det er det, vi snakker om. Men, men hvad er der er udfordringer lige der lige nu? Jamen, vores produktionsanlæg i dag er jo indrettet på det, vi nok vil kalde anden og tredje generations fjernvarme, at vi netop som Per siger, vi har nogle store kraftværker til at ligge i byerne, som i dag faktisk ikke er indrettet til at skal levere 60 grader varmt vand ud i gaderne, øh, men jo nærmest øh, nok tættere kommer på en øh, 80 grader i mange timer om året. Kraftværkerne kan godt producere lavere temperatur, men, men så er vi lynhurtigt inde i, at de ligger centralt, at nogen ligger så uden for byerne, men, men placeringen af de her værker gør, at det er den måde, vi indretter systemerne på i dag også. Så hvor er det, vi, vi putter de her 80 grader ind i systemet hen? Øh, der, vi er nødt til, fordi kraftværkerne ofte ligger langt fra kunderne, det giver sig selv, at, at, at der er et stykke vej mellem kunderne og kraftværkerne, så er de nødt til at levere en høj temperatur for at kunne komme ud øh, til kunderne i sidste ende af nettet. Ikke? Ja, så er vi jo så ved, ved, ved nettet, kan man sige. Hvor meget varmetab er der på nettet? Jeg... Ja, ja, det vil jeg også sige, det er jo en del af fjerde generations fjernvarme, er jo også, at man har flere forskellige producenter, eller produ producerende steder. Ja. Så det vil sige, at selve produktionen af varmen bliver også distribueret i nettet. Så det er ikke en, en central produktion, og så har man distributionsnet til kunderne. Mm. Man har faktisk også det centrale produktionsenheder øh, forskellige steder i byen, hvor der er, kan man sige, energi at hente. Øh, og det be betyder en helt anden struktur kan man sige, i produktionen og fordelingen af varmen. Vil, vil man, jeg forestiller mig sådan et, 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 et bykort, eller sådan et, et subway et metrokort, det er sådan, jeg lige ser det inde i mit hoved, med, med, hvor du har alle, alle rørene ned under, ned under, jorden, og så sætter du så nogle forskellige stationer på, som, som bidrager ind. Vil man risikere, eller kan man risikere, at, at alle de... Hvad kan man sige, alle produktionsenhederne, de ligger i, lad os sige, Sydbyen, og alle boligområderne ligger i Nordbyen, og så har man alligevel brug for det her store net, eller hvordan får man det fordelt ud, hvis man skal lave sådan distribueret produktion? Jo, men det er jo sådan, vi har det i dag, ikke også med kraftværkerne. Der har du jo ikke øh, 10 lokale metrostationer, der har du den her store centralstation, til at ja. ligge i udkanten af byen. Ja. Så det er et meget godt billede, kan man sige. Og for, og for så, at alle i byen kan få den høj komfort, så er du nødt til at levere ud fra det her kraftværk, med en rigtig høj temperatur. Mm. Men som Per rigtig nok siger, så er næsten alle danske i hvert fald i, i de større danske kraft øh, undskyld fjernvarmesystemer i de større danske byer er begyndt at etablere de her øh, nu kan vi blive i metaforen med, med metrostationer rundt omkring i byen, ikke også? Men vi skal bare have flere til. Mm. Øh, og det kommer i form af det her geotermianlæg, varmepumper, øh, køleanlæg og så videre. Og de kan ligge mange forskellige steder. Altså kunne man godt have en varmepumpe liggende midt i øh, et boligkvarter. Det, kan ja, du, synes jeg, godt. Det, det kunne det i princippet godt, men, men man vil nok primært ligge dem, hvor der er noget varme at hente, altså i forbindelse med industrivirksomheder eller shoppingcentre eller ja. andre øh, steder, hvor man har, har et varmeoverskud, der kan udnyttes i fjernvarmen. Ja. Og så er vi så, er vi, så er vi ved den tredje byggeklods, som du nævnte, Jesper, hvor, som er selve bygningerne. Og inden vi tændte på mikrofonerne her, der, snakkede vi lidt af, der spurgte jeg, er det... Er det hovedsageligt, er hovedsageligt erhvervsforbrugerne, eller er det også de private forbrugere, som vi skal have til at øh, kunne modtage den her lavere temperatur, altså, så, det, så de ikke øh, er afhængige af, at de modtager 80 grader, men de måske kan nøjes med at modtage 50 eller 60 grader? Og der siger jeg, at det er begge dele. Der er jo bare nok flest øh, private forbrugere. Prøv lige, øh, per, prøv lige at sætte nogle ord på den udfordring, der ligger der. Jamen, der, der, altså der er altså jo en kæmpe udfordring for at få systemet til at fungere effektivt. Først og fremmest, som som Jesper siger, jamen så det at vi reducerer temperaturen gør også, at vi reducerer kapaciteten i systemet. Så, så derfor er det jo rigtig vigtigt, at folk øh, faktisk energieffektiviserer deres boliger, så de har brug for mindre varme. Altså hver gang der er nogen, der gør deres brug, bolig, øh, efter isolerer og gør deres bolig mere effektiv, jamen så har de brug for mindre varme, så, så kan Jesper i virkeligheden koble en ny forbruger på på det samme system og skal ikke bygge det ud. Øh, den anden del er i forhold til temperaturen, at, øh, at man jo også kan, på, lave, eller øh, ændre sit varmesystem, så man måske kan varme sin bolig op, øh, have, få større radiatorer, øh, måske en bedre varme, øh, produktion af varmt brugsvand, så man faktisk kan klare sig med en lavere øh, fremløstemperatur. Så der spiller forbrugerne ja. også en rolle i forhold til, at fjernvarmesystemet kan sænke temperaturerne. Der er selvfølgelig i dag allerede mange bygninger, som faktisk kan det, mm. men det er jo, kan man sige, det svageste led i kæden, der ligesom sætter standarden. Øh, og og der øh, er udfordringen jo at identificere, hvor, hvor ligger de boliger og de bygninger, som i dag øh, ikke kan klare sig med en lavere temperatur. Ja. Og det er jo der, man i virkeligheden skal sætte ind, øh, fordi kan man, kan man løse den udfordring, jamen så kan man i virkeligheden effektivitere sy systemet til alle forbrugers gavn, øh, hvis, man kan, hvis man kan gøre det. Ja, for jeg vil sige altså... Øh, øh, vi, vi, min kæreste og jeg, kigger lidt på hus lige i øjeblikket, og der er godt nok stor forskel på, hvad man kommer ud til, øh, må jeg indrømme. Så det der med at identificere det svageste led i kæden, det skriver jeg også ned. Hvornår er det, at, øh, hvad kan man sige, hvornår er vi klar? Altså, hvornår er det svageste led for svagt altså, til, at man skal ignorere det, og så sige, nu må I selv løse det. Fordi det er også meget at lægge over på, på forbrugerne at sige, nu skal I energieffektivisere jeres hus, det koster en million. Eller ja, det, er det, er det gør de ikke, fordi okay. at, øh, at selvom man har et højt varmeforbrug, så kan man faktisk gøre noget selv ved at skifte radiatorer ud, øh, så man har nogle større radiatorer der, man okay. kan klare sig med lavere temperaturer. Det, det er ikke omkostninger i millionstørrelsen, altså det er i 10.000, vi betaler mm. der. Øh, men man altså fjernvarmesektoren øh, har jo muligheden for at vi kunderne om, at, at de planlægger at reducere deres fremløstemperatur. Og det, det tror jeg ikke, vi kommer udenom, at, at de bliver nødt til at kigge ind i og øh, bruge den, det værktøj, som øh, ikke har været brugt så meget. Altså simpelthen sige, at vi har nogle planer om, at om fem år, der reducerer vi til den temperatur, måske om ti år til den temperatur. Øh, og, og så må man som kunde øh, ligesom arbejde på at blive klar til at kunne klare sig med den lavere temperatur. Hvad gør I der? Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Altså, set fra vores synspunkt, der er som energiselskab, så er vi faktisk mere interesserede i, at kunderne de bruger energien rigtigt, end at de bruger lidt af den. Forstået på den måde, at vi vil selvfølgelig gerne understøtte den, den, den grønne omstilling af fjernvarme, men, men det her, at kunderne bruger energien rigtigt, det åbner både for, at vi kan drive vores anlæg mere effektivt, men det åbner også for, som Per han siger, at vi faktisk kan koble flere kunder på det samme system. Og man skal ikke lukke øjnene for, at energikrisen her til øh, sidste års tid faktisk har gjort, at jamen selvfølgelig rigtig positivt, at folk gerne vil kobles på vores systemer. Vi koblede sidste år mere end 1200 nye kunder på i vores to byer her, og det er sådan noget en, en gang fem i forhold til, hvad vi normalt gør. Men vi skal heller ikke underkende betydningen af krisen i form af, at folk faktisk har sparet energien. Altså, der, hvor vi ikke ser så stor en effekt de sidste par år under energikrisen, det er der faktisk, at folk de bruger energien bedre, og det er jo lidt det, vi er tilbage til her. Så det vi gør nu, nu har vi jo fjernvarme i to byer i, i Herning og i i Randersda. Der har vi i nogle år nu forsøgt at motivere kunderne til at afkøle bedre og udnytte energien bedre. Og det kan jeg vi, vi se, det har en kæmpe effekt. Det der med at afkøle energien, det, det har vi haft op i, op i en tidligere episode også. Og når man siger afkøle, det er det, som jeg som forbruger siger. Det kalder jeg at bruge varmen. Mm. Ik? Det er det I kalder at afkøle. Mm. Okay. Men det er lidt det, som, som Per han også er inde på her. Har du en dårlig radiator? Du kan jo typisk mærke i toppen og i bunden, at den er den, er den varm i begge ender, skulle jeg til at sige. Så, øh, så, køler du ikke særlig godt. Du udnytter ikke energien særlig godt. Hvis den er helt iskold i bunden, jamen, så er det jo fordi, den har fået lov at smide al den varme, øh, du kommer ind i radiatoren, den bliver frigivet til rummet, ja. du er af. Så, så, det er meget det her med at have de rigtige varmeflader. Men det skal du jo ikke kun have i radiatoren, det skal du også have i din varmevæksel. det skal du have i de andre installationer, du har. Så det at bruge energien rigtigt ind i husene, det er helt afgørende for os, når vi leverer fjernvarme ud til kunderne, at de kan finde ud af at gøre det, fordi så har vi simpelthen kapacitet til mange flere et mere effektivt system. Og det, det hjælper vi jo kunder med i dag, har gjort det mundtligt, ved simpelthen at ringe ud til folk og kontakte folk. Men i fremtiden vil den, vil den uh, service, kan man sige, den vil være meget mere digital. Ja, og i, uh, i en af de tidligere episoder, der talte vi om data på, uh, altså, hvad kan man sige, distribueret data, sådan set dataopsamlinger. Det var også, uh, meget af det, der kommer til at være afgørende her, ikke? for at man netop kan identificere de der, de bygninger, som virkelig er det svageste led, det er jo netop, at man har data fra den enkelte bygning. Det er også, mm. øh, også mega spændende. Hvor, Jesper, kommer I til at lave sådan nogle advarsler, der hedder om fem år? <laughs> nu bliver det næsten en pistolinterview, men, <laughs> men, men, men kommer I til det, tror du? Eller øh, om fem år, der sænker vi temperaturen med 5 grader? Ja, to ting kan man sige. Vi er, som sagt, meget interesserede i både at sænke den, den globale temperatur, hvis man kan sådan i nettet, mm. og så er vi rigtig, rigtig interesserede i at sænke returtemperaturen. Den globale temperatur, det er rigtig forstået, det kommer vi til at gøre med lang varsel. Vi har så set, som i den her uge, snakker om det. Okay. Og det her netop i forhold til, skal vi i fremtiden i nogle zoner i byen reducere temperaturen med 5-10 grader, så er vi nødt til at give kunderne et, et heads up i god tid, så de kan få indrettet deres varmesystemer til det er forbrugerne generelt modtagelige? Eller, eller kommer der også til at skulle være nogle øh, hvad kan man sige, økonomiske incitamentsordninger fra staten eller fra øh, kommunerne, eller hvor de kommer fra? Hvad tror I? Jamen altså, vi kan jo, vi, vi kan jo se nu, at, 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 leverer vi ikke ved den temperatur, som vi skal i forhold til vores leveringsbestemmelser. Så er folk på duberne, ikke? også. så skal de nok komme tilbage og sige, øh, der er koldt varme i, i, i systemet i dag, eller koldt fjernvarme i systemet i dag. Men jeg er, ikke, jeg, er ikke, jeg, er ikke, jeg er ikke så skeptisk over for det her, fordi folk ved godt, at der er en proces i gang. Vi har allerede i dag i vores leveringsstemmelse faktisk en bestemmelse om at vi kan levere med de 60 grader, så vi kunne reducere den i morgen rent formelt. Men det ville give en masse tumme. Det kan give der er noget lidt ramaskeri. Ja, ja, altså jeg, jeg er det ikke, øh, altså jeg tror ikke, der kommer noget fra staten og så videre på det her område. Det, det bliver det bliver forsyningsselskaberne selv, der skal skabe nogle incitamentstrukturer og nogle kan man sige, forretningsmodeller, der gør, at folk bliver mere opmærksomme på fjernvarmen. Altså helt til at fjernvarmen jo faktisk solgt sig på, at, at det bare fungerer, og det behøver du ikke tænke på. Så det vil sige, at du får installeret, og så glemmer du det, og så, så betaler du bare din regning der en gang imellem. Så, så det er jo en, en ny forretningsmodel i virkeligheden, hvor, hvor man siger, at vi ønsker dig faktisk som en aktiv kunde, og som medspiller i at, at forbedre systemet, mm. så, så vi ønsker jo faktisk at du skal være opmærksom på dit forbrug og hvordan du du forbruger varmen mm. og hvordan du kan hjælpe hele systemet med at blive mere effektivt. Så det er jo faktisk en ny en ny strategi, og det er klart, at der, hvis man vil det, så så, er det, så hjælper økonomisk incitamenter altid. Altså vi kan jo se det fra elsystemet, hvor, hvor, hvor mange folk i dag har variabel pristariffer. Uh, og, og vi kan jo se, at, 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 der, at der betyder det, at vi har variable priser, at folk er opmærksomme på, hvornår de bruger strøm, og også flytter en del af deres strømforbrug til perioder med, med lave priser. Uh, og med fjerde, fjerde generations fjernvarme, der kommer vi til at opleve det samme, at prisen på varme på per produceret varmeenhed ikke er en konstant, men også er en variabel afhængig af, hvad det er for nogle produktionsenheder, der, der, der er i drift. Og der kunne jeg da forestille mig, at man også kunne udvikle en variabel prisstruktur, eller man har på elforsyningssiden, på varmesiden, og at folk så kunne, eller forbrugerne, kunne kan man sige, give et incitament til at udnytte den prisstruktur til at få billigere varme. Altså lidt, ligesom nu, hvor jeg, du ved, hvis jeg skal lave pyrolyse på min ovn for eksempel, så kigger jeg lige, ah, det er faktisk gratis strøm fra klokken to i dag. Ja. Godt. Så starter jeg den først klokken to. Ja. ja og det vil man så få med. Kan man godt det på samme måde? Det, det er svært. Varme er jo noget, der reagerer meget langsomt, så ja. derfor er det jo sværere for forbrugerne selv at kontrollere det. Men der findes i dag, kan man sige, systemer, der kan hjælpe forbrugerne med at styre deres varmeforbrug efter prisen altså det, Altså folk, der har varmepumper, har typisk de systemer i dag, hvor, hvor de jo styrer varmepumpen efter elprisen, og dermed også styrer varmen i forhold til elprisen, og, og man kan lave noget tilsvarende systemer på fjernvarmen. Mm. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Man skulle næsten tro, at per, han var i, i fjernvarmbranchen. <laughs> men, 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 det her med at, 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 at sætte sig og på, at der kommer et tilskud ekstern fra, det, det, det tror jeg ikke, vi skal. Altså, vi, vi, skal ud over stepperne her, og så skal, vi, så skal vi hjælpe kunderne i den rigtige retning. Det, jeg tror, der er helt afgørende, det er, at vi har de rigtige motivationsstrukturer. Ikke? At, at netop, at det er taksterne, det er vores prissætning over for kunderne, ja. både erhverv og private øh, husholdninger her, der, der understøtter den her omstilling. I dag har vi det, vi kalder motivationstarif, som netop gør, øh, at det er interessant for kunderne at afkøle energien rigtigt, altså fjerne varmen rigtigt. Så bruge varmen ordentligt. Men det, vi også vil, ja, lige nøjagtigt. Og det, vi vil se ind i fremtiden, øh, netop fordi vi jo i alle vores, øh, ikke bare i, her i Verdo, i, i Randers og Herning, men alle danske byer etablerer de her timeaflæst øh, øh, måler, som man kender det fra elsektoren, de er stort set ved at være installeret i alle fjernvarmeselskaber. Øh, og det er jo altså fuldstændig afgørende for, at vi i fremtiden kan gå helt ned og, og taxere kunderne på timeniveau. Og så er jeg fuldstændig enig, altså vi kommer i fremtiden til at se nogle, nogle differentieringer her, at, at bruger man energi der, hvor det er aller at producere den og levere den, også fordi vi har nogle spidsbelastningsudfordringer i nettet, så vil det formentlig i fremtiden blive dyrere i de her spidser her. Ja. Ja. Øh nu har vi snakket meget om det her med at hjælpe forbrugerne med at spare på energien. Prøv lige at sætte nogle konkrete eksempler på, hvad er det, man, hvad er det, man fra, hvad kan man sige, fra Verdus side, men også fra ja, altså forsyningernes side, men også fra øh, øh, ja, universiteterne for den sags skyld. Men altså, hvordan er det, vi kan hjælpe forbrugerne med den her omstilling? Hvad er det, vi kan hjælpe med helt konkret? Jamen, skal jeg prøve at lægge ud? Så kan jeg sige, jeg har i hvert fald ind i hovedet, at Per, han har sikkert nogle videnskabelige tekst på det her, hvordan det hænger sammen i virkeligheden, men, men jeg tror sådan i, i stor stil, så kan vi se, at kunderne sparer på energien. Ikke kun når der er energikrise, men løbende, fordi der sker bygningsrenoveringer og så videre. Sådan i, i træskolængder, så tror jeg, at 10% af energien kan spares på adfærd, 10% på de installationer, de har, og så 20% på at skifte sin vindue og og alt det andet. Og der er sikkert nogle, nogle, nogle meget grundige beregninger på det, og det er meget gennemsnitligt. De her adfærdsting, dem, dem skal vi jo støtte og, og, og hjælpe folk med at ændre i dagligdagen igennem rigtige takster, igennem øh, de her pushbeskeder ud via vores digitale løsninger osv. Når du er ude i bygningssiden, så er det mere tungt. Altså, det, er, det er netop noget, der kræver, øh, som Per han også siger, folk de er bare vant til at få varme ind, det skal, det skal bare køre lidt af sig selv. Så hvis ikke vi havde haft energikrisen nu, så tror jeg heller ikke, at folk har været opmærksomme på deres øh, energiregninger rundt omkring. Og nu begynder vi at se en normalisering af priserne igen. Så jeg er lidt bange for, at det ikke er det, der driver folk, at de går ud og renoverer. Det er med, at nu skal jeg have nye vinduer, så vælger jeg de mest Ikke? Så Tror du, det kommer til at vende tilbage til normalen? Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Altså, det, det viser alle, alle erfaringer jo, at at når man har haft sådan en, en krisesituation, så er man opmærksom på, at så snart krisesituationen er væk, så, så går der ikke lang tid, så er vi tilbage til, til, til normale forhold. Men man kan sige, at teknologien giver, giver jo nogle nye muligheder, som der ikke har været før. Altså nu, nu siger Jesper, at nu er der snart timerbaserede måler ud hos alle kunderne, og, og de samler data op, så det vil sige, de at har, forsøgningen har i virkeligheden meget mere viden om kunderne i dag, end, end de nogensinde har haft og dermed også nogle bedre muligheder for at rådgive øh, kunderne i forhold til hvad de kan gøre for at reducere deres øh, deres varmeforbrug. Hvad enten det er at de kan identificere at der må være en fejl i installationen eller et eller andet fordi at man får ikke afkølet nok eller eller øh, man kan se at i forhold til den bygning der er tale om der er forbruget meget højere end end det er i typiske andre bygninger, så, ja, i, i bygninger så osv., så man ligesom kan få identificeret, hvor er der nogle besparelsesmuligheder, og, hvor, og hvilke forbrugere skal måske især tænke over, jamen er, er der et eller andet, vi, vi kan gøre her, fordi det ser ud til, at vi har et højere forbrug. Så der er meget mere viden om de enkelte forbrugere, man kan meget bedre målrette, kan man sige vejledning til, til de forbrugere, hvor det er relevant, og ikke bare sådan en generel information ud om, at man skal gøre sådan og sådan. Og, og nu har vi snakket øh, mest om private forbrugere, men jeg synes også, der er ikke, det er ikke fordi, er, at vi sådan har sindssygt meget tid tilbage, men men erhvervsforbrugerne, hvad med dem? Er det, jeg forestiller mig, at det er lidt mindre bøvlet, fordi man kan være lidt mere kontant i sine udmeldinger der er ingen tvivl om, når vi er ude og og, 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 rådgive eller får spørgsmål fra erhvervskunder, så er det nogle andre ting, der betyder noget. Det er måske sjældent lige komforten på samme måde, som det er hjemme hos dig og mig, når man køber nye hus, ikke? Hvor, hvor det er meget den her, men nu trænger de vinduer man også til at blive skiftet, ikke? eller nu får man den her ekstra, den her store prisstigning på grund af et eller andet, og så reagerer man på det. I virksomheden er der et andet fokus på det her. Ikke? Det kan være, at man er en del af en stor kæde, hvor der er nogle politikere. Det kan også være, at man er en, en mindre spiller man, hvor der lige pludselig er fokus på omkostningsniveauet, eller helt basalt likviditeten. Har man overhovedet penge til at betale sin næste energiregning? Med. Mm. Det vi oplever, det er, at lige pludselig så kommer der nogle eksplosioner. Så kan det være en stor institution, der lige pludselig vil have lavet energirenovering eller et eller andet. Og så er det med at være, være til stede på de rigtige tidspunkter, hvis de skal have leveret nye systemer eller rør ud, ikke mm. også. Ja, altså på, på den ene side er virksomhederne jo kan man sige, mere professionelle i deres tilgang til øh, energi og omkostninger. På den anden side er det også ofte noget, som måske ikke er centralt for virksomheden. Altså, hvis man skal bruge ressourcerne på noget, hvor får man så mest udbytte af det? Får man det ved at gøre noget ekstra for salget, eller gør man det for at gøre noget for at spare på energiregningen? Så, så det gør jo også, at nogle gange så har man et fokus et andet sted, fordi det er det, der betyder mest for ens forretning. Og så glemmer man måske lidt øh, øh, energidelen, fordi at den betyder måske ikke så meget. Så, så det, der, hvad skal man sige, der er forskellige typer af situationer, og, og som Jesper han siger, det er med at finde de, de tidspunkter, hvor der er hul igennem, og så få gjort en indsats. Altså et vigtigt skridt, vil jeg sige, her under energikrisen, hvis vi kalder den sådan de sidste år til halvandet her, ikke? Altså der er det jo lykkedes også at konvertere næsten 200.000, eller faktisk mere end 200.000 kvadratmeter værvsariel i byen fra naturgas til fjernvarme. Okay. Det er jo første skridt, ikke? At og, og få de her erhvervskunder på ude i områderne her, især i de sydlige Randers, altså få dem konverteret over på fjernvarmen, og nu er de så inde, ikke? nu har vi koblet dem på. Det er det her med at være den ret til de at være til stede, når de har efterspørgselen. Så nu kommer de næste år selvfølgelig til at gå med at give dem noget feedback på det. Er de så gode til at udnytte energien rigtigt? Ikke? Altså, der er nogle erhvervsvirksomheder, vi ser, som kun øh, får blivet den her Delta-T-verden, Altså der, der afkøler så elendigt, at det vil formentlig for dem kunne svare sig at lave energiforbedringer med få års tilbagetalingstider. Okay. Og det vil de jo få med den her feedback fra vores nye måler, ikke også? Jamen, det er jo også, også, noget af det, som man kan sige, som virksomhed, der sidder jo også rigtig mange virksomheder lige nu med, øh, med netop fokus på bæredygtighed, fordi de også får nogle krav udefra, fra øh, om at de skal nå x bæredygtighedsmål, og der, der sidder også mange bestyrelser rundt omkring, som begynder at lægge krav ned over deres, øh, deres direktioner. Så det er jo også noget af det, som det kan være med til at, man kan sige, det kan give jer vind i sejlene, så at sige. <laughs> ja, os, os, alle sammen vind i sejlene. Øh, og så er der vel også noget med, det synes jeg, vi har snakket om også i tidligere, pod eller tidligere episoder, det handler også om at have mange på fjernvarmenettet. For ellers så fungerer det jo ikke. Jamen, det er jo fuldstændig rigtigt, der er vi jo unikke i Danmark, ikke i at, at, at de store byer i Danmark er ligesom vokset op med det her. Og jeg tror, når du kigger på de store byer, så er det jo mere end 95 procent af, af de potentielle kunder, der er koblet på. Så der er ingen tvivl om, når du ser på effektiviteten sådan net, du spurgte tidligere med, hvor effektivt de er. Altså, vi har jo et varmetab typisk i danske byer, der ligger på en 20-25 procent, vi sætter over styr. Og det, okay. er fra, det er fra varmen forlader produktionsanlægget yes. til det rammer en forbruger. Ja, og der er ingen tvivl om, det tal vil falde i fremtiden. Både i kraft af, at vi får større forbrug, fordi flere kunder bliver koblet på men også i form af, at vi reducerer temperaturen. Så, støtter så langt, støt og roligt ser vi bare det her energitab. Det kan, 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 man bruge de samme, det samme net, altså sådan helt bogstaveligt kan man bruge de samme rør til at sende det her øh, koldere vand ud igennem? Eller skal der nye rør ned? Skal vi til at grave helt byerne ja, op? Ja, men det er så det, jeg prøvede at sige indledningsvis ikke, at det er utrolig svært, fordi nogle steder har vi i dag allerede kapacitetsproblemer. Og så samtidig så vælger vi at koble på, nu har vi nogle kapacitetsudfordringer her i Randers i den, Syd sydvestlige del af byen. Og det er så et sted, hvor vi lige pludselig skal koble 1000 nye kunder på os. Så det kan vi jo gøre ved at målrette, prøve at hjælpe kunderne i det område med at udnytte energien bedre, men det er simpelthen ikke nok. Så derfor er vi nødt til nogle af kilometerne simpelthen grave rørene op og lægge nye rør ned. Så det er lidt afhængigt fra sted til sted. Ja. ja, altså det er jo også et område, hvor forbrugerne i virkeligheden også kan hjælpe, fordi når, når Jesper har kapacitetsproblemer, så er det jo ikke sådan generelt hele tiden, at kapacitetsproblemer. Det er jo i de peak -situationer, der er om morgenen og om aftenen, mm. uh, hvor folk går i bad og, og, og måske bruger meget meget vand, at, at der er kapacitetsproblemer. Så der kan man sige, at der kan forbrugerne også hjælpe, hvis de kan indrette deres system, så de kan reducere måske varmeforbruget i de her peak-situationer eller eller øh, måske har en varmvandsbeholdere i stedet for en, en vækster til produktion af varmt brugsvand, så kan de producere varme det varme brugsvand på andre tidspunkter. Så på den måde, så er der nogle muligheder, øh, så forbrugerne kan være med til at udjævne øh, behovet for, for varme i systemet, og dermed faktisk øge kapaciteten på, på, på rørsystemet. Ja, for det er igen det her med, lidt ligesom det, er det svageste led i kæden, ja. der, der afgør, hvad kan man sige, ja, hvor stærk kæden er, men det er jo så det samme her, det er jo, man kan ligesom også Der vil være nogle bestemte knudepunkter i systemet, hvor, hvor, hvor kapacitetsproblemerne er, og, og, der kan man sige, at kunderne i de pågældende områder vil kunne hjælpe mm. faktisk med at øge kapaciteten. Ja. Men det, men det som det nævnt før, det kræver jo så, at vi har nogle strukturer, nogle incitamentstrukturer og tarifstrukturer, hvor folk også kan se en fordel i at, at hjælpe systemet. Ja, ja. Og der er ingen tvivl om, jeg hørte om en by for nylig, som havde et nedbrud i deres varmesystem hen over en, en sen aften eller en nat, jeg tror det var syv timer, og alle mand på dæk, og vi eller de prøvede at reparere systemet i, den pågældende by, ikke? der kom ikke en eneste kundhandvendelse, som det drejer sig om flere 10.000 vis af kunder. Fordi du har i Danmark nogle systemer, nogle, nogle huse med, med meget mursten og termisk kapacitet, tror jeg, P. det, som faktisk slukker du for radiatoren i en 2 tre timer, det er ikke sikkert, du opdager det. Og slet ikke, hvis du sover. Så, så det her med, at vi skulle tage for det, ikke? Hvem, siger, at vi i fremtiden skal, producere varme på radiatorerne i morgenspidserne, som vi kalder dem? kunne vi ikke bare slukke for alle radiatorer om morgenen i en time, så vi havde plads til folk, de kunne gå i brusebad og så videre. Ikke? Altså, så det er sådan nogle ting, vi skal turde eksperimentere lidt med i fremtiden. Hvor, sådan lige her til sidst, hvor er det, man skal sætte ind først? Hvor er, hvad er første skridt her? Eller nu vi viser ikke på første skridt. Hvad er næste skridt, vil jeg hellere spørge? Altså, jeg synes, at det, altså, første skridt, det er, det er, nok at få en bedre udnyttelse af den digitalisering, der er sket. Altså, øh, fjernvarmeselskaberne har meget mere viden om deres kunder nu, end, end de nogensinde har haft. Og, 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 og der, der, der har vi behov for at udvikle nogle løsninger, så vi kan udnytte, kan man sige, den viden i kommunikationen og dialogen med kunderne. Der, der, der ser jeg som sådan en, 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 en første skridt, som, som, som er vigtig. Og, og, og det giver så mulighed for, efterfølgende, kan man sige, og, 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 hjælpe kunderne med at få rettet fejl, øh, få en mere hensigtsmæssig øh, afkøling af deres vand, øh, og så videre, og få det, flytte deres forbrug, og så videre. Øh. Jeg er enig, enig, fordi man kan sige, at i fredstid, der kunne vi lave en masse planer, og det har vi også gjort. Jeg vil så sige, at, ligesom Mark Tassen, han siger, at man har en plan, indtil man bliver ramt, ikke? Og det tror jeg, det var et meget <laughs> godt billede af det, der skete sidste år, hvor vi egentlig var i fuld gang med digitalisering og renovering af systemet. Og så kom der lige pludselig en krig i Ukraine, og der kom nogle lave, eller hvad kan man sige, nogle, nogle voldsomme prisudsving på, på, fjernvarmen og på gassen og på olien og på alt muligt. Og det gjorde faktisk, at vi, vi har været nødt til at, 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 skrue en lille smule ned for nogle af vores projekter imod det, at vi kalder, vi skal simpelthen have folk grebne nu og koble på de her fjernvarmesystemer, som der er en kæmpe rift om. Men der er ingen tvivl om, at det næste skridt for os, når vi er ved at have styr på den her vækst og de her behov, der kommer, det er netop at få udnyttet de data, vi har. Vi har i nogle af vores områder haft fjernaflæste måler nu i flere år, og vi er ved at have et rigtig godt datagrundlag, så det skal vi have udnyttet til at hjælpe kunderne nu. Fantastisk. Hvis nu man som lytter gerne vil følge med i nogle af de her projekter, hvor, hvor skal man så gøre det hen? Hvor, hvor, hvor følger I selv med? Altså det er klart, at vi har i, i vores ende af systemet, at, at indgår vi jo i en lang række projekter at, Per kan måske komme tilbage til, når det handler om forskningsprojekter og udviklingsprojekter, men, men, for vores vedkommende, så sker rigtig mange af projekterne selvfølgelig internt, og dem kan man ikke lige som sådan følge med i. Hvis man er kunde i vores område eller samarbejdspartner, deltager vi meget gerne i samarbejdsprojekter, fordi vi har brug for både at eksperimentere og sætte en masse spændende ting i gang. Men så er der heller ingen tvivl om, at vi har nogle rigtig stærke brancheorganisationer. Vi snakker både Green Power Danmark, vi snakker Dansk Fjernvarme, og der bliver faktisk i, i af dem, sammen med fjernvarmselskaberne, både forsket og udviklet og, og, og delt vi er gode i branchen til at dele, fordi vi er jo som sådan ikke i konkurrence. Jo, altså vi konkurrerer mod på individuelle løsninger, men, men vi konkurrerer ikke som sådan internt i branchen mod København eller Aarhus eller Aalborg eller andre. Så der deler vi meget internt, og det gør vi altså tit i regi af de her brancheorganisationer. Ja. Per, hvor holder du af? Ja. Øh, ja, undskyld. Ja, øh, jeg vil sige, at jeg er enig med Jesper. Udover det, så kan man sige, at hvis som, som mere privat bygherre eller privat boligejer, der er, et, der er et videnscenter for energibesparelser i byggeriet, hvor, hvor der ligger masser af information om, hvad man selv kan gøre som, som privat ejer i forhold til at, at spare på energien og i forhold til at udnytte den rigtigt osv. Så Så det vil jeg anbefale. Det kunne være et godt sted at, at starte. Ja, fedt. Og de her steder, dem får vi selvfølgelig linket til inden fra Verdos hjemmeside, hvor, I kan finde, hvor man kan finde episoden også, så man kan ja, uddanne sig selv så videre øh, derudaf. Per Kvolds Heiselberg og Jesper Mølle Jensen, tusind tak, fordi at I havde lyst til at dukke op her og gøre os lidt klogere på det her med forbrugernes rolle, som jeg synes er, er må være, eller ja, er utrolig kompleks og, og, spændende. Og til dig, der lytter med derude, så husk at trykke på abonner-knappen i din podcast-afspiller, hvis du gerne vil lytte med næste gang, hvor vi, øh, hvor vi forsøger at komme lidt nærmere, øh, hvordan vi får den her energi, øh, hvad kan man sige, omstilling af hele forsyningssektoren til at lykkes. Hvis du kunne lide den her episode, så fortæl det videre til en ven eller en kollega eller en anden som kunne være interesseret og give os gerne en anbefaling i din podcast afspiller. Det hjælper os faktisk rigtig meget med at sprede budskabet ud til flere lyttere, så vi, så vi kan nå det her sammen. Det vil være rigtig taknemmelig for. Og selvfølgelig til sidst, hvis du har spørgsmål eller kommentar eller et emne som du synes kunne være spændende, så send det til os i en mail på podcastsnabelardu.com. Og så, øh, så kan vi sammen blive skarpere på, hvad der sådan interesserer jer derude, der lytter med. Det var alt for i dag. Tusind tak, fordi du lyttede med.